Velkommen til en særudgave af Brøndby Lyd, som man også kan se på YouTube, hvis man foretrækker det. Og i dag, der har jeg en gæst, som sidder relativt langt væk fra, hvor jeg sidder. Jeg sidder i Albertslund, Frederik Alves. Du sidder i Portugal, det ser dejligt ud. Ja, det er også dejligt. Solen skinner, der er rigtig godt hver dag. Der var lige i går, hvor, hvor der regnede lidt under kampen, men ellers så har det været rigtig, rigtig fornemt, godt vejr. Frederik, vi skal lære dig lidt bedre at kende i løbet af den her podcast, og blive lidt klogere på, hvad det er for en forsvarsspiller, Brøndby har fået. Og først skal jeg lige have præsenteret vores partner her i Brøndby Lyd. Vores hovedpartner, det er Arbejdernes Landsbank, og så har vi vores partner Glostrup Shopping Center og storedrenge.dk. Det er vores partner, der sørger for, at vi kan levere så meget indhold, både på lyd og skrift og billede, som vi gør om Brøndby IF. Nå, Frederik, du spillede ikke med i træningskampen i går, du har fået et lille skrub på anklen. Kan du lige give os en opdatering? Ja, det var anden dag, jeg fik... Jeg lige fik lidt ved på anklen. I dag har jeg så trænet, gik meget bedre, gik allerede, gjorde en hel masse forskellige ting, løb og også lave lidt med bolden. Så det går meget, tror meget hurtigt. Så du forventer, at vi kan komme til at se dig i kamp, en af de næste træningskampe, I har? Ja, så altså, nu må vi se. Jeg håber da på, at jeg kan træne med truppen igen her på mandag. Og så der er vi jo kamp tirsdag, så lad os se, hvordan det går mandag først, og så håber jeg da også, at man kan se mig i kampen tirsdag. Godt, Frederik, som jeg fik sagt, så skal vi lære dig lidt bedre at kende. Så skal vi ikke starte med, at du fortæller lidt om din opvækst, fordi du er jo one of us, så at sige. Ja, jeg er jo født i Roskilde og vokset op i Greve. Og ja, altså, siden jeg var lille, altså, jeg var gået i folkeskoleklasse med Brugs. Fra 0. til 4. klasse der. Så ham har jeg kendt længe, kan man sige. Ikke? Jeg har ikke rigtig holdt kontakten med ham, siden vores veje lige har været skilt der. Men så nu er vi igen forenet nu her. Så ja, ham har jeg kendt længe. Også en rigtig Brøndby-dreng. Så ja, altså, men nu har jeg jo... Brøndby, eller Brugs har jo altid været i Brøndby rammer, kan man sige. Jeg har jo så været i Brasilien, jeg har været i Jylland, jeg har været i England, før jeg endelig kom til Brøndby. Brugs, nu siger du, at du har gået i folkeskole med ham. Var han også sådan, altså, når jeg har spurgt nogle af de andre i trummen, så er det sådan, altså, hvis du skulle sende en til et stand-up show fra omklædningsrummet, så ville det være Brugs. Har han altid været sådan? Ja, jo, han er en sjov type, jo. Jo, det kunne man sagtens gøre. Jeg tror, han vil få nogle rigtig gode anmeldelser. Det er rigtigt, Frederik, som du siger, du har været i Brasilien og Jylland, to eksotiske steder, når man kommer fra... Lad os lige starte med det der, Brasilien. Hvordan kom det i stand? Altså, du har jo brasilianske rødder, men hvordan skulle det komme der til, at du skulle derover spille fodbold? Jamen altså, nu har jeg en brasiliansk mor, og min storebror er også brasilianer. Han er også født i Brasilien, det er jeg ikke. Jamen altså, siden jeg var lille, så 1-2 gange om året har vi altid været på ferie derovre. Var der på det tidspunkt, hvor vi mødte en agent, fordi at jeg skulle holde mig i gang, imens jeg havde ferie, så jeg trænede og spillede for kampe sammen med mine fætre derovre på deres hold. Og så kontaktede han så min mor, og vi havde en god snak, og han mente, han kunne få mig hen til den klub, jeg spillede i Brasilien, hvilket viste sig at være sandt. Så den mulighed tog jeg. Lige efter folkeskolen flyttede jeg derhen, og var der et år og spillede fodbold derovre. Så det var den måde... Hvad gav dig med i rygsækken og få den oplevelse? Jamen noget selvstændighed. Flytter hjemmefra, altså rigtig ung. Jeg var 15 eller 16, der flyttede hjemmefra første gang. Så, og min nærmeste familie derovre var jo så 800 km væk, så de var jo ikke tæt på. Så jeg fik noget selvstændighed af det, og ligesom at lære, hvordan livet kan være også i udlandet. Frederik, så kommer du hjem fra Brasilien, og så ender du i Silkeborg.
Hvordan det? Yes. Jamen, jeg havde en træner i før to år til Brasilien, hvor jeg spillede videre. Han hedder Thomas Loft Jensen. Havde det ikke været for ham, så tror jeg ikke, jeg havde endt her i dag, for at være helt ærlig. Fordi det var meningen, at jeg blev lidt træt af at spille fodbold, da jeg var i Brasilien, så da jeg kom hjem, så, så var det mere, at jeg bare skulle spille hyggebold, havde jeg gjort op med mig selv. Indtil han skrev til mig og gav mig en mulighed, og jeg tog muligheden for at komme hjem til Singapore og så spille, og så kender man vist også historien derfra. Ja, fordi derfra. Så får du dit store gennembrud i Silkeborg i Superligaen. Hvordan oplevede du den der tid fra du så kom hjem og kom til Silkeborg, til du ligesom fik gennembrud? Jeg synes, det gik voldsomt hurtigt. Jeg tænkte ikke, altså, jeg levede i en tid, hvor jeg ikke rigtig tænkte over, hvor godt jeg egentlig gjorde det, hvis man kunne sige det. Jeg trænede, spillede fodbold, og så gik jeg på HHX ved siden af. Og det første år fokuserede jeg nok mest bare på HHX, mens jeg spillede uden lille. Og så, eftersom tiden skred frem, så blev det jo bare mere og mere seriøst. Så kunne jeg mærke, at jeg også fik mere og mere lyst til at komme mere ind i fodbold igen. Og så viste det sig så at være positivt. Hvem var der nogle holdkammerater, nu nævnte du Thomas Loft der, som var vigtig for dig i forhold til din udvikling på det tidspunkt. Var der nogle holdkammerater, som var vigtige for dig i den udvikling, du havde i Silkeborg? Jamen altså, holdkammerater er jo altid vigtige, og da jeg kom til, altså nu har jeg ikke nogen familie, jeg har ikke noget familie i Jylland, jeg havde ingenting, da jeg kom fra Sjælland, så, eller fra Brasilien til Jylland, så ja, tak for den måde, de tog sig af mig, og ligesom integrerede mig ret hurtigt ind i truppen. Og ligesom var, fordi jeg følte allerede efter en måned, jeg var hjemme. Altså, så, og det var Silkeborg er en smuk by, men det må have været noget af sceneskift fra lækre klima i Brasilien og så hjem til Jylland. Jo, altså. For mig, så synes jeg kun, det er vejret, der er forskellen. Jeg kan bedre lide det danske, den danske natur, end jeg kan lide den brasilianske natur, fordi det er kun vejret, der er forskellen, for at være helt ærlig. Kan du huske en kamp, du spillede på Brøndby Stadion, hvor I tabte 3-0 med Silkeborg? Det kan jeg i hvert fald. Har du set, hvad din tidligere holdkammerat Simon Skov har skrevet om den kamp? Ja, jeg har godt hørt noget om, han sagde, at jeg var lidt svær at få ned i, hvad kan man sige, humøret. Hvordan husker du? Ja. Hvordan husker du selv, det var din første kamp på Brøndby Stadion? Ja, jamen jeg husker det som om, ja altså i starten, en opvarmning allerede busturen på vej derhen, kan jeg huske, var jeg jo allerede mega spændt og nervøs i kampen, fordi det var også min første kamp foran 10.000 plus fans, ikke? Og ja, altså inden kampen, jeg kan huske, at han spillede så med min side, Simon. Og ja, altså han blev så ved med at give mig gode råd omkring spil simpelt. Ikke overtænke for meget situationerne igennem spil simpelt. Hvordan var det så, altså, hvis du skal tænke tilbage på den kamp der? Jamen, altså, jeg glemmer det aldrig jo. Det første, jeg lægger mærke til, startfløjtet kommer i gang, det er, at jeg prøver at snakke til min midtbane, det kan jeg ikke. Fordi Brøndby-fans, de laver så meget larm. Og jeg prøver at råbe den 2-3 gange, og han kan ikke høre mig. Så han kigger bare stadig lige ud. Så allerede der, tænker jeg bare, nå, det bliver fedt det her. Ikke at kunne snakke med nogen. Ej, men hvad er det? Jeg synes, det var en rigtig god oplevelse, selvom vi tabte 3-0. Føler det var en rigtig god kamp, jeg kan tage med i bagagen, og ligesom og også har lært ja. En del fra den kamp.
Og Frederik, for et år siden blev du så solgt fra Silkeborg til West Ham. Et kæmpe, kæmpe skifte. Hvad tænkte du dengang, du hørte, at West Ham var interesseret? Jamen, det kom lidt meget pludseligt, også ligesom med Brøndby. Jeg kan huske, at jeg var afsted på U21-landsholdssamling. Og vi klokken er 8, deadline day, om aften. Så ringer man igen lige pludselig og siger, at du må ikke sige det her til nogen. Så jeg holdt det selvfølgelig ret tæt. Men det var så USM, der kom på banen der. Og det var, jeg kunne ikke rigtig få det ind i hovedet. Så meget to gange, når man får et bud fra en Premier League-klub. Gør man det? Nej, det var altså, alle vil sige ja. Det var i hvert fald dumt at sige nej. Så jeg sagde ja med det samme, selvfølgelig. Han spurgte selvfølgelig ikke engang, om jeg sagde ja eller nej til det. Hvad synes du om det? Han sagde bare, jamen, jeg arbejder videre på det. Så ja. Men er det noget med, at Brøndby også har været interesseret i dig tidligere? Synes jeg, kunne læse i hvert fald. Var noget, du kendte til? Ja, ja. Jamen lige siden den sommer der, tror jeg i hvert fald, har i hvert fald fået at vide, der har Brøndby også holdt øje med mig og ligesom været interesseret i mig. Så de har holdt øje med mig siden da. Hvad er det for et, igen nu talte vi lidt hen, miljøskift at komme fra Vestegnen og flytte til først Brasilien og siden Silkeborg. Også noget af et miljøskift at ryge til Premier League. Hvordan var det at komme over i det miljø der? Jeg synes, det gik rigtig, rigtig stærkt. Fodbold går rigtig stærkt. Og jeg kan huske, de første dage, og måske den første uge, måske to uger, der var en hel masse nye indtryk, jeg skulle have ind i hovedet. Så det hed jo, tage til træning, få en hel masse indtryk og komme hjem. Jeg tror, jeg kom hjem omkring to eller et. Og så var jeg bare virkelig træt, på grund af at have fået så mange indtryk, som der lige skulle i proces op i hovedet. Så jeg gik rigtig tidligt i seng de to første uger. Alt skifter jo bare. Det er lige fra, hvordan man kommer til træning, til man kommer hjem igen. Jo. Okay. Og naturligt nok, så var der lidt lang vej til startopstilling i Premier League. Det vidste du nok også godt, da du skiftede. Der er hård konkurrence i sådan en Premier League-klub. Så du bliver lejet ud til Sunderland. Hvad var tankerne bag det skifte? Jamen, det er jo tanken bag udlejning. Altså, enhver udlejning, det er, at man skal have spilletid. Og det var det, jeg var efter i Sunderland. Men ja, altså, det er jo ikke, fodbold er ikke altid succes. Der er mange bump på vejen. Og det var så et af de bump, jeg mødte. Og de bump, man møder på vejen, det lærer man af. Og ligeledes lærer jeg det. Jamen, hvad var det, altså, nu skal jeg lige til at sige, hvad var det, der skete, men hvordan vil du analysere på det ophold, du havde i Sunderland? Altså, man kan jo sætte sig ned og læse nogle ting på nettet, blandt andet, hvad en tidligere træner har sagt, men nu kan du ligesom sådan selv udlægge, hvordan du oplevede perioden i Sunderland. Jamen, altså, i starten gik det da meget fint, alle var venner. Gik også fint med træneren, altså sagde godmorgen og havde nogle hyggesnakker der og her. Jeg trænede holdt professionalismen hele tiden, og for at holde mig i gang, har jeg jo så også spurgt til træning, om jeg kunne få nogle løb efter træning, for at holde mig i gang, ligesom, fordi der er jo kamp anden dag, så det er svært at holde sin, hvad hedder sådan noget, sit fitness level op. Som tiden skred hen, så ved jeg ikke, så følte jeg bare, at træningen blev mere kold. Gik forbi en anden på en gang, kiggede engang i øjnene på nogen, eller på mig eller noget. Sagde ikke engang godmorgen først, det var mig, jeg skulle sige godmorgen. Så var det jo bare, jeg tror bare, det var
det var kemien mellem træneren og mig, der ikke lige gik og sådan op. Er det jo nogle gange. Så kommer Brøndby på banen. Du kommer tilbage til West Ham, og Brøndby kommer på banen meget pludseligt, sagde du. Ja. Hvad har vi i dag? Det er lørdag. Jamen for en uge siden. Okay, det er ikke mere. For en uge siden, altså så lidt mere, fordi det var fredag for en uge siden. Jamen der ringede min agent til mig, jeg lå i sofaen med min storebror og hans forlovede og hans lille datter. Og så ringer min agent lige, og så siger han, altså jeg opfanger det ikke rigtigt, fordi min lille niece, løber op imod mig for at give mig et godnatkys. så sidder jeg sådan, og så giver jeg godnatkys, siger han Brøndby og sådan noget, ikke? Så var lidt sådan, og så sagde han sådan, så opfanger han, sagde Brøndby, er, så sagde du bare, ja. Tænker jeg ikke, jeg tænkte ikke to gange over det, jeg tænkte ikke over det, så jeg bare, det samme, fordi det er, ja. Så skulle han jo selvfølgelig lave sit arbejde, ikke? Men var det sådan, at havde du lagt en plan om, at du skulle væk fra West Ham, væk den her vinter? Eller var det kun fordi Brøndby kom på banen, at det kunne lukke dig væk, hvis du forstår, hvad jeg mener? Nej, jeg havde ikke som sådan lagt en plan om jeg skulle væk, nej. Men selvfølgelig, hvis den rigtige mulighed kom på banen, så tænker jeg, hvorfor ikke gribe den? Fordi der er jo lang tid til spilletid i West Ham. Selvom jeg havde rigtig, rigtig, rigtig godt forhold med Moyes og assistenttrænerne og også holdkammeraterne derovre. Så var der stadig langt, fordi der er jo Kurt Zuma, der er Craig Dawson, der er Angelo Ogbonna, der er Issa Diop, man lige skal slå af. Nemlig store navne. Hvad hedder det? Ja. Du tænkte overhovedet ikke to gange over at komme til Brøndby. Nu sidder du på træningslejr i Portugal. Hvad var dit indtryk i snakkene med CV og Niels om det her Brøndby-projekt? Jo, jeg kan huske, jeg snakker ikke så meget om med CV omkring specifikt noget omkring roller eller noget omkring spilletid eller noget som helst. Her i Brøndby. Der var med, altså, snakkede en til en med Niels. Der snakkede vi heller ikke faktisk om roller eller noget som helst. Vi snakkede bare omkring, om jeg har set Brøndby spille før. Så ja, selvfølgelig. jeg har jo selv stået på sydsiden før og set fodbold, eller inde på Brøndby Stadion og set dem spille. Så snakkede vi bare omkring, hvordan jeg ville passe ind på holdet, og hvad jeg kunne bidrage med, og sådan nogle ting. Og ja, vi lærte bare hinanden at kende der. Hvordan ser du selv det, hvis vi nu leger, at jeg er Niels, og jeg spørger, hvad kan du bidrage med på det her Brøndby-hold, Frederik? Jamen, jeg kan bidrage noget offensivt og defensivt. Med bold og uden bold. Og så selvfølgelig også med noget fysik og fart. Og så er jeg også gode duellerne. Jeg kan huske, da jeg var i Superligaen før, der havde jeg vist, der var jeg oppe i toppen omkring duelspil på statistikker. Og jeg føler, jeg er blevet bedre siden da, på grund af engelsk fodbold. Det er jo meget duelpræget og dynamisk. Hvor spiller med den her trebackkæde? Hvor føler du egentlig, du passer ind i den? Vil du helst spille ud på en af siderne, eller tror du bedst i midten, eller kan du spille det hele? Jamen altså, nu er jeg jo en lidt atypisk stopper, fordi jeg er hurtig og jeg er mobil, samtidig med at jeg også er stærk, så ude på siderne vil være også personligt medbold, vil det også give mening med at ude på siden, eller en af siderne, ligesom i at gå frem og tilbage også. Fordi i og med, at man spiller en fembakkæde, eller en treerbakkæde, så kan man også være meget mere, tillade sig at være meget mere
aggressiv og offensiv. Du har også en styrke i dine lange diagonaler. Det var i hvert fald noget, vores analytiker bed mærke i, da han satte sig ned og kiggede på dig. Det er vel også noget, man virkelig kan bruge i det her. Det ved i hvert fald, det er noget, Brøndby har arbejdet meget med at få forbedret i forhold til at få måske dirket nogle af de her lidt lavere stående modstandere op. Jo, jeg kan rigtig godt lide at slå en diagonal. Synes dog godt, jeg kan gøre det bedre, men man kan jo altid arbejde noget bedre. I en træerbarkæde, der kan du også godt slå nogle diagonaler, der er godt med på. Og især fordi man har en wingback på den anden side, der bare kan stå så offensivt, som man overhovedet vil. Kendte du andre end Brugs egentlig fra det her Brøndby-hold? Du kender måske nogen fra U21, Mads måske? Ja, Mads Hermansen, jeg kender godt ham fra U21. Det er også derfor, jeg gætter ham. Rigtig fin, flink og fin. Hvem deler du egentlig værelse med på træningslejren? Carl Bjørn, hvad han siger? Den nye angriber. Kan du forstå, hvad han siger? Hvad siger du? Vi tager den på engelsk, fordi at, jeg er ikke stærk i norsk eller svensk. Jeg synes faktisk også, at den taler lidt hurtigt svensk. Men, ja, man må se, hvem der snakker svensk eller norsk, så kan jeg ikke forstå det. Det er bedre med engelsk, det kan de fleste klare. Ja. Frederik, det er jo ikke nogen hemmelighed, at Brøndby hentede dig jo ind den her vinter, også fordi at Andreas Marksø, han stod på affyringsrampen og var på vej væk. Han endte med at blive. Hvordan ser du dine muligheder sådan for spilletid i løbet af den næste halve sæson her, hvor I er hvad, i 6 midtstopper til 3 pladser? Ja, 6, tror jeg. Jeg ser den uændret, hvis man kan sige det. Det er jo altid ham, der skal være inde i midten. I og med, han er jo Brøndbys ansigt og kaptajn på holdet. Han er en rigtig vigtig spiller for holdet, og han på den centrale stopper. Men det er jo uændret, fordi at jeg skal spille på siden jo. Jeg skal ikke spille inde i midten. Ja, så du tager kampen op og må se, hvor hurtigt du kan få spillet dig ind på holdet. Yes. Hvad har din, nu sagde du, at du har stået på sydsiden som barn. Det er lidt sjovt, fordi det er sådan det var sådan en ting i Brøndby-kreds engang, at vi ligesom præsenterede alle spillere med, at de havde stået på sydsiden som barn. Og nu har vi rent faktisk en, der har stået på sydsiden som barn. Det er helt perfekt. Hvad med resten af din familie? Er de også Brøndby-fans? Ja, min storebror, han er gigantisk Brøndby-fan. Den der aften, da I lå på sofaen, når du fik det opkald der? Ja, han hopper op af sofaen og sagde, yes! så han kom med en rigtig god reaktion. Hvordan bliver det, tror du, at have Brøndby-stadion i ryggen? Nu har du prøvet at spille dig som Silkeborg-spiller. Ja, altså det er klart bedre at have bag sig, end det er at have imod sig. Man skal ikke ønske sig at have dem imod sig overhovedet. Det er meget, meget mere, altså, de er der for spillerne og klubben 100% hele tiden, uanset hvordan det går, medgang og modgang, og det er rigtig hvordan godt. Hvordan ser du sådan den her kommende halvsæson for holdet nu? Der er 5 point op til Midtjylland, men vi har også sagt farvel til 2 store profiler i Jura og Frandrup. Hvad er dine forventninger? Ja, men altså, jeg synes, den er rigtig tæt. Der er jo kun 5 point, som du sagde, op til toppen. Jeg tror, der kan ske fodbold, der kan ske alt muligt i fodbold, og det tror jeg også, der kan ske her, den er der foråret her. Det er jo lige meget, hvor mange penge man bruger på spillere i en transfersæson. Kender vi der flere eksempler til rundt omkring i verden. Jeg tror, at den bliver rigtig, rigtig tæt, som du stadig er. Sidste spørgsmål herfra, Frederik. Hvad er det, hvad er den vigtigste læring eller erfaring, som du tager med dig til Brøndby nu, som du har samlet i dine tidligere klubber i Brasilien, Silkeborg og de engelske klubber? Jeg tager
Jeg tager meget mentalt erfaring med mig i forhold til Brasilien og England. Men det jeg mest er med, det er jo det fra England, og det er nok fodbold, hvor hurtigt det kan gå op i det højeste niveau i verden. Og ja, hvordan fodbold ligesom kan udvikle sig, og de små detaljer i spillet, som ikke skulle gå hen og blive uset, eller hvad man siger. Det er de små detaljer, der er rigtig vigtige i fodbold. Det er dem, der kan gøre den største forskel. Frederik, du skal have endnu en gang velkommen til Brøndby, og tak fordi du var med her i Brøndby Lyd. Det var en tidlig debut i Brøndby Lyd, men du var rent. Jo, tak. Tak til vores hovedpartner Arbejdernes Landsbank og til vores partner Glostrup Shopping Center og storedrenge.dk. Der er mere Brøndby Lyd igen i næste uge, både paneldebat og flere interviews, så vi lyttes ved på genhør.